en GeoGebra til grafer. I det her tilfælde, der skal vi kigge på, hvordan man tegner grafer ind for lineære funktioner. Og her har I jeres koordinatsystem. I kan flytte rundt på siden, som det nu passer. Den graf, I skal have indtegnet, den er forbundet med en funktion, og den funktion skriver I ind nede i inputlinjen. Hvis I for eksempel har en funktion, der hedder y er lig med 2x plus 4, så skriver I i inputlinjen 2x plus 4, altså kun selve funktionen, som står efter er lig med tegnet. Når I skrevet det ind, så trykker I enter, og så ligger grafen der. Hvis I nu for eksempel har to grafer, det kunne være, at I havde en graf, der hed 4x minus 2. Så har I to grafer liggende her. Der vil vi gerne have fundet skæringspunktet. Det kan vi enten gøre ved at flytte på tegnefladen. Og så kan I se, at graferne skærer hinanden her. Det kan jeg aflæse. Se, at min x-værdi er 3, og min y-værdi er 10. Så jeg har et skæringspunkt i koordinatsættet 3,10. Men hvis det er vanskeligt at aflæse, det kunne være, at det lå sådan ude midt i ingenting her, så kan jeg også gå op og bruge det værktøj, der hedder punkt. Så går jeg hen til begge, I kan se nu, at begge mine grafer markeret, og så sætter jeg et punkt. Og så kan jeg gå herud og aflæse, at det punkt ligger i 3,10, altså skæringspunktet for de to grafer.